Yeah. Nina er jo også stoppet. Ja, det så jeg på Facebook. Ja. Eller hun er ikke stoppet nu, men det gør hun her til først, ikke? Så og hun var jo den sidste, kan man sige, der kunne holde. Ja. Er Dennis stadig derude? Nej. Ja. Dennis blev faktisk, efter jeg sygemeldte mig, der blev han flyttet. Der sygemeldte han sig. Okay. Og så fik han også muligheden for at komme ned i tolleren. Det er nede på Gammelborgskolen, du ved. Ja, det gør han. Det er den, der ligger i kælderen. Sådan en ungdomsafdeling, som er fra 7. klasse op til den SFO'en. Det ligger i kælderen der på siden af SFO'en. Og så er han også lidt nede i nede på Fejbergsvej, nede i det kvicklige, du ved. Okay. Men han har faktisk søgt ild på seminariet, så jeg tror faktisk, han starter til sommerindtaget til august eller september. Ja. Ja. Ja, det. Jeg synes, at jeg kravler rundt. Vi får nu lade at springe over ved den anden front. Okay. Så ja. Når man skal have bræt på, så kan man måske flytte til at lave en låge. Ja. Hvor det der, hvor du kravler over. Ja.
travlt. Thank you.